Ja, du her er kaldt skat. Hvad er det i dag, skat? I dag er min første dag på højskolen. Ja, og man siger mere datumæssigt. Det er den 10. januar 2020. Ja, 2020. Ja. Og det her, det er mit år. Det er det altså. Nå? Ja. Og hvorfor er det dit år? Fordi nu tager jeg springet som og prøver en højskoleophold i 6 måneder. Ja. Og det skal nok lykkes. Det tænker jeg. Det er en god indstilling at have. Ja. Jeg har pakket. Jeg er næsten klar. Jeg mangler på nogle små ting. Ja. Jeg mangler min computer. Den skal jeg have med, fordi at der er en hjemmeside, de bruger, som jeg skal være ops på hele tiden. Så. Hvad laver man på sådan en højskole? Jamen, jeg har jo valgt billedkunstlinjen. Så det bliver jo hovedsageligt billedkunst, jeg skal lave. Ja. Så det er vist meget på lærred, maling, akrylmaling og lærred. Det er vist det bliver meget af. Og så er der nogle rotationsuge, hvor jeg ved ikke, hvor jeg kommer hen, men jeg kommer et eller andet sted hen og prøver noget andet. Ja, er det noget, du er bange for, når du skal starte på højskolen? Noget, der skræmmer dig? Jeg ved det ikke, fordi jeg synes ikke, det har ramt mig endnu. Mm. Men jo, selvfølgelig, jeg har været rigtig bange for, om jeg overhovedet kan holde til. Jeg ved, det bliver hårdt. De første måneder eller sådan noget bliver rigtig hårde, fordi jeg har jo ligesom ikke lavet noget i så mange år. Jeg har været sygemeldt i 5-6 år. Har jeg været sygemeldt? Ja. Så det her, det er faktisk din billet til at komme ud? Ja. Og være en del af samfundet igen? Ja. Jeg håber, at når jeg er færdig med højskolen, at jeg ligesom kan fortsætte. At jeg enten tager mig en uddannelse eller finder et arbejde. Det håber jeg. Jamen, det håber vi andre også. Ja, vi ses. Ja, over and out. Min afskedssang.